Vi skal en tur til USA, nærmere bestemt et lille stykke Danmark i Californien. Solvang hedder det. Carsten Kjær, han beskriver stedet i sin serie Highway USA. Get on the highway! Just can't wait to get on the road again. Life I love is making music with my friends. I can't wait to get on the road again. On the road again. Vi er på vej i vores praktiske mobile hjem med indlagt køleskab og brusebad. På vej af Highway USA, som i de kommende uger skal bringe os ikke kun gennem de prægtige canyons, som her, der giver mening til begrebet Guds eget land, men også en af de amerikanske store byer med deres kriminalitet og raceproblemer. Tag med os ud på en oplevelse. Første stop på turen. Der ligger en dal i Californien, hvor solen altid skinner, næsten da. Og hvor indbyggerne går rundt i en verden, så køn som i gamle dage. Og selv kirken ligner den i det gamle land. Men hvad gør så alle de kukuer her? Hvis vi en dag alle sammen skulle gå hen og miste vores ærkedanske kolonihave-identitet, ja, så er det skønt at vide, at der i mindst et sted i verden eksisterer et lille stykke Danmark, som er helt intakt med stokroser og bindingsværksidyl. Solvang ligger i Californien og bliver også kaldt Danmarks hovedstad i USA. Byen blev grundlagt i 1911 af højskolefolk, og så står det enhver frit for at bedømme, hvad der egentlig sker, når skolelærer får lov til at køre den helt ud. Drøm en lille drøm om Danmark, så gør det ikke noget, at det ikke ligner helt. H.C. Andersen og havfruen bor her blandt huse af malet træ og kunstigt bindingsværk. Såre nysseligt, en ren turistfælde. Selv et rundetårn er her, godt nok med kunstige mursten og i tredjedel størrelse. Japanske turister på shopping, rige kinesere, selv koreanere og andre asiatiske folketslag valfarter hertil. Der er 11.200 km til Copenhagen, men hermed slutter viden om vort fædreland. Ja, det regner meget i jeres land, og det er jo ikke løgn, men er Danmark virkelig en lille by i Tyskland? Vi har god handel med japaneserne, det har vi, det kan vi ikke lade klage over. Og alle andre også, og vi har også forskellige danske varer her, men det er mere lakridsvarer, så når vi importerer fra Danmark, ja. Er der så nogen af dem, der tror, at Danmark det er en lille by i Tyskland? Well, der er altid nej, der er nok flere af dem, der tror, at det er Holland, fordi de ser alle de her vindmøller her. Dutch, Danish, det er sådan lidt af det samme? Ja, det er næsten det samme for dem, der ved, men selvfølgelig for os, der er jo forskel. Der bor en bager, godt nok ikke i Nørregade. Han bager kager og andre gode sager. Danish pastry.
bliver han sur, hvis nogen siger, han bor i Disneyland. Men det bliver vi sure over at høre, ja. I vil ikke kaldes for Disneyland? Nej, bestemt ikke. Det ligner næsten Lego, men det er rigtig levende, arbejdende dansk-amerikanere, der bor her. Der er nok ikke ret mange steder i Danmark, man har sådan en moderne, gammel by, som vi har her. Det tror jeg nok heller ikke. Nej, for det her, det er jo ikke rigtig bindingsværk. Det er jo forloren, om det man så er kan jo, sige. Det er en facade, det er jo forloren, du ved, ja. Hvad er egentlig topsælgeren blandt dansk vin og brød herovre? Topsælgeren er bagerens dårlige øje. Hvad hedder det i USA? Det her pockets med custard og med creme eller med ost. Og så selvfølgelig hanekammen. Den gode gamle danske hanekamme. Folk de spiser ikke så meget wienerbrød mere, som de gør. Hvorfor ikke? Er de blevet mere sundhedsbevidste her i Californien? De er blevet mere sundhedsbevidste, ja. De kører noget mindre, faktisk. Så du er sådan lidt af en modstander af den grønne bølge i Californien? Det er jeg faktisk. Men jeg spiser det selv, og jeg er sgu da ikke blevet fed af det. De gamle danskere i Solvang bor oppe på plejehjemmet. Kai er sømand, gik i land her og er på julekort med det meste af verden. Jeg synes jo, at det rebel, at det rebelundsen, håber jo, jo er en god held. And spirit. I miss seeing you. Det er et godt sted at blive gammel i Solvang i Californien. Ja, det synes jeg. Ja, jeg er glad ved at være her. Vi har meget få, der går her på hjemme. Vi går til Las Vegas, og vi går til Reno. Og vi har spiller du i Las Vegas? Ja, jeg spiller meget. Det har jeg gjort hele mit liv. Hvordan har du gjort dig fortjent til alle de medaljer, du har fået som sømand under flere verdenskrig? Ja, fordi jeg sejlede under Vietnamkrigen, og så fordi jeg var med i Normandiet, du ved, og jeg har været torpederet to gange, og en gang på mine. Men en dag engang vil der ikke længere være modtager til de mange julekort og nytårshilsner. Og hvordan vil det så gå med båndene hjem til Danmark? Max er en af de stadig aktive danskere i Solvang. Han har en god forretning på at lave gammeldags butikskilte. Men han synes, der mangler nogle nye unge danskere i byen. Kan I godt blive ved med at opretholde sådan en dansk identitet heroppe? Altså, er der nok danskere til, at I kan blive ved med at være danske? Vi er desværre ikke så mange, som vi har været, og vi bliver færre og færre. Vi vil ønske, at der kommer nogle flere unge danskere hertil. Men grundet på myndigheder og så videre, så er det jo ikke, desværre ikke så nemt. Connie Nielsen tog springet og besluttede, der måtte være liv efter en skilsmisse og modgang i Danmark. Efter at have gået arbejdsløs og gå igennem hele det danske sociale system med understøttelse og blive sendt på et eller andet kursus, som man alligevel ikke kunne bruge til noget, så tænkte jeg, nej, sørg mig nej, du er stadigvæk ung. Og så kom jeg her til Solvang. Og så startede jeg med at være husholderske ved en familie, og det er nok det bedste år, jeg nogensinde har haft. Så du har faktisk fået en succes ud af at komme til en lille dansk by i USA? Ja, det kan man godt sige. Plus at jeg så har mødt min mand, så det er jo nok det bedste. Folk de samler på alt muligt, lige fra små lyserøde grise til dyre platter. Og vi har bare haft succes med at sælge platter. For i Danmark der er det jo næsten umuligt at sælge den slags. Jamen send dem over, vi skal nok sælge dem. Set fra solbeskinnede Solvang har Connie et meget enkelt syn på den omfattende økonomiske krise i Amerika. For en amerikaner er det nok noget med, at i stedet for at gå på restaurant 5 gange om ugen, så går man kun 3. Og i stedet for at lillemor får sat krøllerne og får sat hendes akrylnegle på en gang om ugen, så går hun ned og får det gjort en gang om måneden. Det er hårde tider for en amerikaner. Det er ikke lige det, vi forstår ved hårde tider. Nej, det tror jeg ikke. Aften i Solvang og generalforsamling i Vikingeklubben, hvor der vælges ny præsident. Det er en af byens klubber, der ikke kun er til munter bæreklang, men også er i stand til at samle 100.000 dollars ind til sociale formål. Nu jeg prøver på, jeg kan huske at snakke dansk i noget, men det er samtidig lidt svært, når vi er mellem en gruppe af mænd like de her, you know, vi snakker half. Men jeg skal lige sige goddag til alle mine gamle venner hjemme i Danmark, you know, and, vi har haft en god tid her i Amerika. Og et specielt tak til
Lyngby Roklub, som jeg belong til en gang. Hurra, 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 hurra. Vi kører fra den danske provinsidyl næste fredag på Highway USA. Der er bandekrig i Los Angeles, og vi følger politiet og de unge på gensyn i South Central Los Angeles.